Gik du glip af Hacket Show? Vi kommer på tur med Hacket i efterårsferien. Få din billet på hackedshow.dk, før der bliver udsolgt. Billis Hotel. 5 stjerner og det hotteste i byen. Vi var inviteret af Billy til en nat på luksushotellet. Men denne nat ville drømme blive til mareridt. Så mørket faldt på, begyndte hotellets korridorer at gemme på mørke hemmeligheder. Vi troede, vi var inviteret til en mindeværdig aften, men fandt hurtigt ud af, at vi blev jagtet vildt i et dødbringende spil. Med hvert skridt forsøgte noget at udslette os en efter en. Kan vi undslippe dette dødsgreb, eller ville vi blive de næste ofre på listen over de forsvundne fra Hotel Billy? Så er vi her endelig, Torten. Vi er ankommet til Billys Hotel. Prøv lige at se, hvor mange stjerner det har. 1, 2, 3, 4, 5 stjerner. Ligesom den her video. Den har 5 stjerner. Nej, man kan kun give den et like. Giv den et like. Det her, det er det mest trending hotel, der er i byen lige nu, Torten. Men, seriøst? Ja, vi skal altså lige passe på, når vi går over vejen her. Okay? Okay. Så husk lige at kigge til højre og kigge til venstre. Først går over, når jeg siger til. Nå, nu! Okay, først, løb, du, nu! Det, det. Løb nu! Hvad mener du, men? Nu! Okay, det er nu. Go. Det er nu. Åh, vent. Rip Billy? Hvad? Billy er det ikke. Billy er ikke død. Han er lige her. Vinker lige til Billy. Nå, jeg kan ikke få lov til at vinke i det her spil. Hej Billy. Hej, mit navn er Billy. Hej Billy. Mit navn er Værsinger, og det er Torten der ved siden af. Velkommen til Billys Hotel. Alle de ledige værelser skulle gerne være på 5. sal. 5. sal? Det er rimelig langt, at jeg skulle tage det. Og især når elevatoren den er i stykker. Ja, jeg er ked af at fortælle dig, men elevatoren er altså gået i stykker. I er nødt til at bruge trappen lige indtil videre. Jeg har ikke vant til at gå så meget. Nå, men ellers tak fordi I valgte Billys Hotel. Vi ønsker jer et behageligt ophold og en nat og rejse. Ja, rejst. Ja, det er godt. Torten, mand. Kom så. Nu må vi op ad trapperne. Vi skal vælge det bedste værelse. Vi skal have det bedste værelse. Hvor mange saler er det, vi kom? Det anden sal, det der. Vent, var det en billig kendt? Var det ikke sådan 5. eller sådan noget, den sten? Men prøv nu at se, Torten. Så er I andre den, også den der mærkelige plakat uden for bygningen, hvor du står rigtig billig? Ja. Ja, det gør I faktisk. Jeg har gået til en joke. Billig, han er jo lige her. Altså, ikke død. Så Det er der ingen grund til at tænke på. Det er der overhovedet slet ikke. Det lyder også ret mærkeligt, altså, vil jeg sige. Jeg så ham var levende, så det er nok ja, bare jeg er nogen, fuldt der udleve. Har lavet noget mærkeligt noget der. Og så gik solen ned. Torten, det er blevet mærkt. Og vi er ikke engang nået op til værelserne endnu. Det har så langt tid. Der var virkelig langt op. Okay, Torten, jeg tager 501. Fordi jeg gad ikke gå længere. Jeg håber, du har fået dig et værelse. Du skal ikke tage mit. Unge inde på mit værelse. Der er et eller andet dude. Hvordan? Jeg kan ikke gå. Jeg prøver at tage sengen her. Jeg prøver at claim sengen, men der er nogen inde på mit værelse, Torten. Hjælp, kan jeg tage dit værelse? Jeg tror, er det er med plads Minecraft. Oh boy. Oh my god. Hvad? Hvad? Sover du også? En lille smule. Står ham der ikke på anden salen? Jeg tror, du er en billig kendt. En Billys lillebror eller ja, sådan noget. Ja, tydeligvis ikke. Hvor er vi? Ja, det ved vi. Det er overhovedet ikke, men det var meningen, vi gik i seng, prøvede at sove, og så er vi bare ind her. Ja. Det ligner en eller anden skov. Jeg kan ikke lide at være her. Har mærket dig uhyggeligt. Der er en eller anden, der det er jo Billy. Hey, gutter. Hvad er der? Rosariflor. Hvad er Billy? Er du okay? Hvad skal... Rune. Rune. Er han blevet... Løb for livet, Torten! Oh my god, der kommer en eller anden kæmpe lille væg efter os! Jeg ved ikke, Torten, jeg har aldrig nogensinde mødt en lille væg, der har vel noget godt, så det er løb! Stormen kommer! Nej, det er ikke det. Ja, det er... Okay, det kunne faktisk godt være stormen, der kommer der. Du løber forrest. Nej. Kom, op foran. Løb foran mig. Jamen, jeg skal løbe først. Jeg løber bag dig. Jeg løber lige bag dig. Løb. Vi er ned. Så, ned igennem. Ind i tunnelen her. Nej. Vi skal igennem det her. Nej. Skal vi videre? Nej, vi er okay. Vi er okay. Okay, vi kan ikke. Vi kan heller ikke komme videre endnu. Hvad skete der lige? Den der person. Han så så bekendt ud. Vent. Det er lige det døde Billy fra plakaten. Hvordan kan han kende forskel på en levende Billy og en død Billy? Det vil jeg også svare. Vi er nødt til at komme ud herfra. Vi er nødt til at bevæge os. Pas på. Vandet, det ser giftigt ud. Så det betyder, Torten. En lille smule. Du skal lige smage på det. Du bliver nødt til at smage på det, så vi er sikre på, hvorvidt om det er giftigt eller ej. Okay, så du vil gerne have, at jeg dør? Hvad nej, jeg vil selvfølgelig ikke have, at du dør. Hvad så, jeg vil gerne have, at jeg dør med? Hvad du gør? Oi. Jeg fik ikke lige set. Jeg havde ikke lige tid til. Så kom vi igennem og... Wow, hende der... Oh, det... Nej, der var endnu en, der døde. Men nu er der noget, der åbner sig her. Oj, en Minecraft-fakkel. Tag den, Minecraft. Tag den, Torten. Prøv at gætte, hvad det her er, Torten. Det er en labyrinto.
Jeg tror også, det er en ond labyrint. Nej, hun skrev ond labyrint. Selvfølgelig er det en labyrint, mand. Vi løber åbenbart den samme vej alle sammen lige nu. Jeg ved ikke, om... der er bjørnefælder. Det er en rigtig... Nej, altså, jeg har ikke set den eneste bjørnefælder. Hvad, jeg løber den her vej? Ah! Der skulle jeg ikke ind. Der... Det var en slange, det der. Det var eddermame med en dosens giftig slange. Nej, det her. Jeg kan lukke det, men det vil ikke være en blindgud, det her. Den her vej ville ikke være så lang, hvis det var en blindgud. Så havde den været blind meget tidligere. Nej, en rigtig vej. Nægter at tro det. Og så... Øj, det skal ikke ind der. Ja, vi ses. Og så går jeg venstre nu. Det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Det så jeg bare, du gjorde. Når vi skal til udgangen, Torben. Men har du en lommelygt? Jamen, lige se noget. Jeg har glemt det. Ja, der er jo nogen, der tog en lommelygt med jo. Ja, det har jeg glemt. Jeg plejer altid at huske en lommelygt i det her. Okay. Hvorfor er den her så lang? Kan vi ikke lige tale om det? Det er absurd langt. Den er virkelig lang. Overvej, hvis vi har gået forkert første gang. Nej. Men jeg kan se et navn dernede. Chok, man. Hvad? Gutter, hvad? Jeg tror, han har fundet udgangen. Men hvor er han henne? Her. Han er lige her. Listo, pappa. Eller åbne døren. Flyt jer lige, altså. Ja, se. Man. Nej, stop med at kigge ind i kameraet. What? Jordan? Jeg er rimelig sikker på, at der var en anden en herinde. What? Jeg er inde i 503. Jeg 100%, jeg var i 501. Alle sammen, skriv lige en kommentar med, om jeg var i 501 eller 503. Fordi det er lidt mærkeligt der. Det kan være, jeg er gået i søvne eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Altså, ja. Drømte de også alle sammen om den samme ting? Er vi alle sammen... Var det jo i skoven? No way, det bare var en drøm. Alting, det føltes så ægte. Okay, lad os gå ned og så spørge ned i receptionen. Det er jo bare billigt dernede i receptionen. Men okay. Så går vi hvis ned. Det var noget, så var det godt nok en lidt mareridt, man. Hej, gutter. Hvad, jeg håber, I nyder jeres ophold her. Det gør vi ikke. Overhovedet ikke. Der er sket noget helt vildt mærkeligt i nat. Jeg gik i seng i værelse 105, vågner op i værelse 503. Der er nogen, der flyttede mig. Ja, så drømte jeg også noget mærkeligt. Ja, og så var vi jo nødt til at løbe for at undgå alle sammen, og så vågnede vi alle sammen på den samme tid. Yep. Det var mega mærkeligt, Billy. Super mærkeligt. Mega mærkeligt. Det lyder altså mærkeligt. I behøver at være bange. Billy, er du okay? Fordi lige uanset hvad... Jeg lover, at I alle... Det var godt nok mærkeligt, det der. Det var eddermame mærkeligt. Billy, er du okay? Skal du til talepædagog eller sådan noget? Jeg føler mig altså ikke sikker på det her hotel mere. Det kan jeg da godt forstå. Okay. Nå, Billy, vi ses, vi bliver nødt til at gå op i seng, åbenbart. Jeg tror altså, det er en god idé, hvis vi alle sammen sover i det samme værelse. Okay. Skal vi tage toilettet? Vi tager toilettet. Det her... Hvorfor tager du de der toilet? Jeg kan faktisk ikke kende... Jeg kan ikke huske, hvad der er... Ja, det er rigtigt. Værelse 505 skulle være helt fint. Er det her 505? Jeg går lige ud og kigger. Jeg kan ikke få lov til at gå ud og kigge, Torben. Hvad? Vi har ingen idé om det her, det er det rigtige værelse. Ja, fordi vi har låst dørene, altså. Ikke igen, Torben. I alverden? Så du er med om Minecraft igen, og jeg den her gang, jeg husker mit lommelygte drømme, åbenbart. Det er super mærkeligt. What? Torben? Ja? Jeg tror, vi skal klare nogle gåder. Jeg kan se, der ligger noget guld derinde, og noget guld derinde. Og vent, det er Minecraft Steve ansigt op i hjørnet der. Okay, Torden, nu løser vi de her gåder, og så smutter vi væk fra det her hotel. Godt. Torden. Skal jeg gå herud? Stykkerne. Ja, prøv at se. Ja, jeg går herud. Jeg skal lige bevise, også selvom jeg ikke tager tingen, jeg skal lige bevise, at jeg kan. Sæt det sådan der. Bum. Sådan. Sådan. Vent, den åbner. Det begynder at ryste. Vi kan stikke af, Torden. Ses. Nej. Løb! Du skal op, Emil! Vi er faktisk nødt til at løbe, Torben. Jeg tror, der kommer lava. Ja. 100 meter kommer lava. Se der, Torben. Det var overhovedet ikke lava, der var syre. Det var det, jeg helt sådan sagt, der ikke kommer lava, mand. Hvad, mand? Der er syre hernede i grotten. Hvad var bestilt syre? Er de andre med? Nej, hende der, Rosa der, hun er ikke med. Hun kan ikke finde ud af det. Kom nu op, mand! Rosa, kom nu op, mand! Kravl hurtigt her, lille hoved. Det kan godt være, du har et lille hoved, Rosa, men du er ikke dum. Du kan godt. Men Torben, der er en dør her. Det er godt set. Åbn den, Torben. Brug hovedet. Okay, du... Sådan ja. Der. Sådan der. What? Udgang? Ikke udgang? Ikke udgang. Oh my god, Torben. Hvis bare jeg kunne læse. Det her, det burde være et rigtig, rigtig nemt valg. Lad os åbne udgangsdøren og se, om vi endelig kan komme tilbage. Jeg tror, det er en fælde. Hvorfor fik hun lov til at vælge? Nå, men syd. Den dør. Okay, den tager vi ikke. Okay, ikke den vej. Nej, den tager ikke udgang. Ja. Ikke udgang. Lad os åbne den anden dør. Ja. Kan jeg se min lommelygte? Ja, jeg kan godt se den. Okay. Super irriterende. Se, Torben, det virkede! Og der er en saks her! Men, hvad skal du bruge saksen til? Jo, vi skal klippe dit hår, Torben! Du må ikke løbe med saks, nogen. Du har så langt hår og så ulet hår. Jeg tror, det er tid til, at vi sådan kommer ud af det her forbandet kyststed. Du har helt ret, Torben. Vi skal ud herfra. Jeg skal bare lige på toilettet først. A few moments later. Det var godt. Okay, kom så, Torben. Vi skal ud herfra. Vent. Hvor tror du skal hen? Jeg havde vel ikke tænkt jer at gå allerede, havde I?
Kom med os, kom med os, Billy. Bare kom med os. Det er ikke sikkert herinde, Billy. Nej, det her, det er mit hjem. Hvad? Og det er også snart jeres hjem. Hvad mener du med? Hvad mener med det, Benton? Nej. Hjælp mig. Hvor er han? Billy, efter. Løb! Han er lige bag mig. Jeg gemmer mig op i planten. Løb, Torn. Hjælp mig. Find en anden plante. Han fandt mig i planten. Spis en anden, Billy. Spis en anden. Tag gode ben, Torn. Tag gode ben, og så slå ham. Nej. Her er der en kniv. Det hjælper. Det hjælper hos ikke at gemme sig i planten. Han løber med kniv. Okay, men nu kan jeg godt gemme mig i planten. Skal vi ned ad trapperne? Det skal vi ikke gå ned ad trapperne. Okay, værelsen løft til 502, det virker ikke. Nej. Er det mig igen? What? Hvorfor har Billy en kniv? Hvorfor har han en kniv? Hvorfor er der ikke nogen, der har lært, at man ikke må løbe med kniv? Han er væk, mand. Endelig. Okay, kan jeg komme ud af busken nu? Okay, så skal vi ned ad trappen. Men. Hvad? Er der en kraftfelt, der blokerer trappen, Tun? Hvad i alverden, men? Vi er nødt til at finde en vej ud herfra. Det lyder fuldstændig som en god idé. Det er det, vi skal gøre, Tun. Prøv at se, om I kan finde nogle ting, Tun, så som den her. Prøv lige at kigge rundt omkring og se, om vi kan finde noget brugbart. Ja, det er det, jeg lige har sagt. Jeg har fundet koben, ikke? Ja, hvad sagt? Ja, prøv at se, om vi kan klippe hul i det her kraftfelt, Tun. Prøv at høre, jeg har en idé. Vi kan undslippe igennem elevatorskakten. Det kunne vi faktisk godt. Så, Torn, den, der ikke virker. Klip tapen. Jeg går først, Torn. Ja, det kan vi godt afsætte. Vi kan ikke overleve hele vejen dernede, mand. Vi kan kun kravle opad. Ja, og det er derfor, jeg bliver nødt til at gå først. Fordi jeg er god til at klatre. Kom så, Torn. Jeg viser, hvordan man gør, og så klatrer du lige bagefter. Nej! Torn? Torn ligger i 1, 2, 3, 4, 5 dele dernede. Ja, okay. Hvor er du henne, men? Ej, hvor tager det lang tid, om man kommer op. Torn, han er død for i. Sådan der. Hvad er det tog da lang tid, der er kommet op. Okay, så vi fandt en koben, en saks og noget superlim til lige at... Alle de lemmer sammen, det igen. Det er godt. Det virkede. De har limmer sammen og højst op med. Du har aldrig været kønnere, så det er jo bare super. Jeg troede lige, det var en boss, vi skulle til at slås med. Så er bare en af os alle sammen. Så er det bare en tag eller sådan noget. Okay, vi er oppe på toppen nu, Torn. Jeg har tændt en røggranat, så månen den bliver gul. Vent. Det var ikke mig, der tændte røggranat. Det var Billy. Løb, det er Billy. Løb. Vent. Er han god? Halløj, spillere. Hvad mener han med spillere, Torn? Jeg har observeret jer i et stykke tid nu. Hvad vil du, Billy? Hvad er du vil? Jeg morser til ham. Stop med det, du gør, Billy. Hvad vil du? Hvad jeg vil? Ja, hvad vil du, Billy? Ja, det var da han spurgte ham, Billy. Det er fuld vulmån. Okay, slap af, Billy. Torden, jeg har ikke lyst til at være her mere. Jeg har ikke lyst til at være her mere. Faktisk så vil jeg slet ikke noget mere. Eller have noget fra jer. Hvorfor lader du os så ikke bare være alene? Ja, Billy. Du er faktisk lidt creepy lige nu, når du bare står sådan og glor på os på den måde. Billy. Ved I hvad? Nej. Husk det med. Jeg har ombestemt mig. Jeg vil faktisk gerne have noget fra jer. Jeg vil have jeres sjæle! Hvad mener du, Billy? Nej. What, hvor er vi nu henne? Hvad i alverden? Vi er i hvert fald udenfor, Torden, for jeg kan se en måne. Jeg går ikke ud fra, at I vil opgive jeres sjæl så nemt. Så jeg har bare tænkt mig at tage den fra jer! Okay, Torden, du er nødt til at ofre din sjæl. Så har jeg fået mindst en sjæl. Jeg kommer ikke til at ofre min sjæl, man. Torden, du gør det for vores venskab. Nej, de gør det i hvert fald ikke. Hvis du er en rigtig ven, Torden, så offrer du din sjæl. Aldrig lide. Jeg vil overleve. Bare du liker videoen, så er det fair nok. Hey, hvis du godt kunne tænke dig at ofre din sjæl for mig eller Torden, så skriv lige en kommentar med det. Sætter vi kæmpe stor pris på det, ikke også? Ja, det vil være super. Nej, what? Der kommer bil. Hvad er det her? Han sender pil efter os, man. Der kommer spyd, Torden. Så skal man lægge sig ned på ryggen og passe på, at man ikke får den i numsen. Jeg har en plan. Ja, hvad er det? Du prøver at få spydet ind i mig. Nej, overhovedet what, ikke. Man? Overhovedet ikke. Vi holder sammen, jo, så spydet ikke kan genkende os, Torden. Mm-hmm. Så den ikke kan se, hvem anden skal hugge i. Ja. I kan ikke angribe mig, men jeg kan angribe jer. Kommer der nyt angreb? Laser. Han tænder laser efter, De bevæger sig. Der er ingen grund til, at I prøver at modstå mig. I ved godt, I bare er i et spil, ikke? Nej, det tror jeg ikke helt på. Okay, wow, Torden, kom! Planen! Ja, planen! Kom her, planen! Du er der, så er vi at samle i planen! Planen! Kom, planen! Okay, Torden, ny plan! Hen og gør det på Billy! En dum plan, man! Du må ikke gå ind i Billy! Au! Det kunne du ikke. Det sagde jeg til dig, Torden. Du har også gjort det alligevel. Det er nok ikke i tide, eller? Goddamn, jeg har ikke talt meget liv, Torden. Samtidig så er det at give op det helt rigtige at gøre. Det er nøj, man! Vi giver aldrig op, Torden. På et eller andet tidspunkt mister I fokus. Pas på. Laser. Hold øje med, hvor de flyver sig ind. Blev du laser? Jeg blev laseret lidt. Det gjorde du ikke. De gør det i hvert fald.
Ja, dommedag skal nok komme en dag. Hvad mener han med det? Dommedag? Hvad skal vi dømmes for? Altså, hvad er det, vi skal dømmes for? Jeg ved ikke. Jeg har ikke gjort noget galt. Hvad skal jeg nu? Nu, Billy! Torden, pas dig på. Hvad mener? Kan det ikke løbe hen til ham, når han glæder rødt? Okay, jeg stopper nu. Har glemt alt overhovedet skide. Billy, det er lidt bange. Ej, det var bare for sjov! Var det bare for sjov? Det er ikke bare en joke, man. Hvad er det der? Det er en gigantisk noob! Hjælp! Hvad sker der? Oh, hop! Au. Det går ondt. Det gør Nalle. Den gør Nalle. Nilla Nalle. Er du klar til at hoppe, Torden? Nej. Jeg er klar. Når bølgen kommer... Hoppa! Ej, jeg hoppede for tidligt. Hvorfor? Vil I ikke give op? Okay, Billy, tag lige en sneakers eller noget. Giv op, Billy. Hvis det er dig, der er Billy der, det må det næsten være. Nej! Giv op! Hvad? Så er det meget nemt. Ja, fedt. Jeg gør mig en tjeneste at gå ud og spille. Det betyder, at vi så giver op, Torden. Ja. Vi skal ikke gå i nærheden af mig eller oven på mig. Kom, Torden. Vi skal i nærheden af ham eller oven på ham. Kom så. Vi skal oven på ham. Jeg går bare i FK i et øjeblik. Ja, det er jeg. Nå, gør han godt, det. Kom så. Kom så. Hvad kommer vi op på? Ja, sådan her. Op på ham, Torden. Op på. Ind i ham. Vent. Er vi ind i ham? Vi er ind i ham! Er det også, der er billigt nu? Kom nu. Alle ved, at report-knappen ikke virker. Ingen report. Bare det her report-knap. Har du reportet Billy? Jeg tror, der er report-knap ind i hovedet på ham. Har du trykket på report-knap ind i Billy? Jeg har prøvet det. Stop lige der, kriminelle. Alt det terror, du har begået, er slut nu, Billy. Det er bedre, man. Det er Roblox. Men Billy sprang i luften ved siden af. Men er han så okay? Hvem eksploderede? Du får aldrig lov til at tage mig i live. Okay. I hvert fald ikke, når han bare eksploderer på den måde. Jesus Christ. Jeg har lukket Billy. Han er væk for altid. Bare rolig, han er ikke længere nogen trussel. Og husk, Roblox er den bedste platform nogensinde. Ja, jeg er enig. Det er alt sammen slut nu. Okay. Det lyder, ja, super. Det lyder fedt. Altså, for nu.